Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Octopus. Her er vi fat i den store model, lavet i multifarvet. Det er simpelthen ene forskellige stykker skind, der er sat sammen i alle mulige farver. Så der er ikke to tasker, der er helt ens. Det er en helt unik taske, man har sig her. Tasken åbnes her med lynlås. Man kigger ind til et stort rum, og det er altså et meget rummeligt rum, så der kan altså være rigtig meget inde i. På den ene side er der tre små lommer her til mobil, til kamera, nøgler, hvad man lige skal have styr på. I den anden side er der to store lynlåsrum, og de er begge delt med velcro, så der er faktisk tre rum herinde. Tasken her har en skulderrem, man kan regulere. Her ser vi den i kortudgave. Man kan lave den dobbelt så lang, så den kan komme over hovedet. Eller så er den meget fin at have her, så man lige har godt hold i den. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.